og få en akkord. Ja. Der er en stund, vi aldrig glemmer. En forbandet dag. Det var, da Martin han blev født. Martin var født en dag. Derfor skal han have et stort hurra. Og sådan skal vi have det lyde. Han er okay, når det lyder. Han er lykkelig med dag. Tillykke med dagen, Martin. Thumbs up og alle 10 fire og skumbananer.